Her i december, der bliver der snakket rigtig meget om at være sammen med andre. For eksempel familien eller venner. Men hvis man ikke har det rart derhjemme, eller hvis man føler sig ensom, så kan det fylde ekstra meget, når det er jul. For eksempel hvis ens forældre skal skilles, hvis man har mistet nogen, hvis der ikke er råd til julegaver, eller hvis man ikke synes, det er rart derhjemme. Hej Ultranet. Nogle af dem fra Ultrapanelet har før prøvet, at noget julen godt kan være svært. Jeg har det nogle gange lidt svært med julen, fordi at mine forældre fortalte mig og mine søskende, at de skulle skilles den 18. Og det er selvfølgelig meget hårdt for os, hvor jeg er lidt ked af det. Nogle gange så er det lidt hårdt, når vi holdt jul hjemme ved os selv, fordi vi skulle bruge så lang tid på at lave mad. Altså jeg har prøvet at miste en i julemåned, og det var så ikke så rart. Der er også en, der på Insta har skrevet, jeg føler mig ensom i julen, fordi jeg ikke har nogen venner. En af dem siger, jeg skulle sige farvel til min hund og savnede ham rigtig meget i julen. Og så er der en del af jer, der fortæller, at det er svært, når ens forældre er skilt, og man så ikke kan holde juleaften den 24. med både sin mor og far. Eller at skilsmissen giver andre problemer. Det her med at synes, at julen er svær, det kender jeg virkelig, virkelig godt. Fordi for mig, da jeg var barn, så synes jeg, at julen var helt uoverskuelig, fordi mine forældre er skilt. Og det ikke altid var super fedt. Og så havde jeg altid dårlig samvittighed over den forældre, jeg ikke fejrede jul med. Så det er bare for at sige, det er altså ikke mærkeligt eller unormalt at have det sådan. Børnetelefonen siger faktisk også, at de har ekstra travlt, når det er jul. Sidste år ringede over 1000 børn ind. Det var især børn, som ringer ind med familieproblemer. Og børnetelefonen regner også med at få travlt i år. Men Inge, hvad gjorde du så, hvis du nu følte, at julen den blev lidt svær? Så tog jeg over til mine bedsteforældre, hvis jeg synes stemningen var lidt dårlig derhjemme. Og så nød jeg også juletiden op i skolen. Det kunne jeg godt lide. Og jeg ved også, at børnetelefonen de har nogle gode råd til, hvis man har nogen i klassen, som måske synes, at julen kan være lidt svær. Fortæl det til nogen, hvis der er noget, du synes kan være træls ved julen hjemme ved dig. Hjælp ved at vise, at ikke alle har en perfekt jul. Vær en god ven, og husk at spørge dine venner, om de er okay, eller om de har lyst til at julehygge sammen. Hvis dine forældre er skilt, så må du godt sige til dem, hvad du har lyst til i julen. Det er ikke din opgave at gøre alle glade, og de skal også lytte til, hvad du har lyst til. Jeg synes jo faktisk, at julen er helt vildt dejlig. Især det her med, når folk de gør noget ekstra for at hjælpe hinanden. Og jeg har også fået Ultrapanelet til at sende en masse kærlighed afsted. Både til jer, som synes, at julen er enormt lækker, men også til jer, som ikke altid synes, at julen er det fedeste. Hvis nogen har det svært, så kan man snakke med dem, gå og få dem til at mønne dem op. Sende søde hilsner, give nogle små pakker, lave nogle legeaftaler. Så kan man måske tale med sine venner, eller tale med sin lærer, eller sin mor og far. Man kan være sammen med dem, som har det hårdt. Og så tror jeg, at de bliver lidt mere glade. Kan give et godt, varmt kram. Man kan tage hjem til hinanden og hygge sig, og man kan åbne juleklæder. Lad være med at drille nogen, du bare går forbi på gaden, fordi du ved ikke, hvad de går igennem, og hvor svært de har det. Husk på, at du kan ringe til børnetelefonen på det her nummer, eller skrive til dem på den her hjemmeside, hvis du nu har det svært. Og så skal jeg også huske at sige, at de har åbent hele julen. Yes, og så vil vi gerne høre, hvis du har lyst, hvordan du har det med julen. Det må du gerne skrive ned i kommentarfeltet. Jeg startede med en tandbørste. Så fik jeg fat i et konfettirør, en videohilsen, en buket blomster, en klubben t-shirt og autograf. Jo, det kan jeg godt arbejde med. Så var der lige et kølerspyt, inden det igen blev udvekslet med lidt gamergear. Og nu, der har jeg sidste omgang byt og skal finde vinderen af gaven. Og så bliver jeg bare nødt til at spørge, hvem bytter du så med i dag? I dag, der har jeg faktisk valgt at bytte med mig selv, fordi at, jeg synes også, at jeg ligesom måtte ofre mig lidt i hele den her byttegavelejr. Jeg skulle også give lidt. Så jeg har faktisk været hjemme i min egen lejlighed og prøve at lave en gavekurv til vinderen. Og Jonas, det så nogenlunde sådan her ud. Okay, hvad kan jeg bidrage med? Kaffe? Nej. Men den er jeg faktisk ret glad for. Ej, jeg har den her giraf, men den vil jeg helst ikke af med. Hvorfor er jeg så forvirret i mit eget hjem? Hvad fedest? Tempo! Tempo! Hula, ring, lys. Check. Jeg fik lige en idé. Det var ikke min idé. Fast, kapow, bang! Et konfettirør. Ah. Bland selv slik. Ultranyt mundbind. Oh. Jeg skal også give lidt af mig selv, ikke? En ultranyt hættetrøje. Ikke film!
af Jonas som baby i nissekostyme. Ja tak! Sådan en her. Chokolade. Det der gamergear, jeg fik sidst, ikke? Sådan helt ærligt, så gamer jeg ikke super meget, så det kommer altså også lige oven i puljen. Så skal jeg bare have det ned i en gavekurv og på DR. Tada! Ah, men Inge, det ser jo enormt godt ud. Er det ikke blevet meget god? Der er et billede af mig. Det er der. Der er en ultranyt hoodie, men jeg tænkte også på, jeg vil altså også gerne smide en klubben t-shirt oven i hatten her. Ej, det er nice. Okay, fedt. Nu mangler vi sådan set bare at finde en vinder af julegaven. Og jeg har samlet alle medlemmerne af ultrapanelet ned i den her sok. Oh. Vinderen af Inges julegavebyt er... Det er simpelthen Benedikte på 13 år fra Fredericia. Og hendes telefonnummer står der her. Der står telefonnummer. Vi prøver at ringe til Benedikte. Hallo? Hej. Hej, det er Jonas og Inge fra Ultranyt. Jeg har trukket lod blandt alle dem fra ultrapanelet, og du har simpelthen vundet julegaven. Nå, ej, hvor fedt. Det er da totalt fedt. Kan vi ikke lige høre et lille juhu? Juhu. Ja, tak. Hvor er det godt. Vi sender den til dig, Benedikte. Ha' det dejligt. I lige måde. Hej. Det er godt. Hej. Hun blev sgu da mega glad. Det var da meget godt. Ja, det var godt. Ej, hvor godt. Ved I hvad, så vi er altså færdige for i dag. Tak for nu, og så ses vi igen i morgen.